Yes. Hej, Anders. Vi har svaret på nogle opgavespørgsmål om de blå øjne, og første spørgsmål, så får jeg at vide, at vi skal inddele teksten i 4-5 afsnit og give hver afsnit en overskrift. Første afsnit har vi valgt at kalde rammefortællingen, og her specificeres historien, og det er ligesom en historie i en historie. Det sker fra linje 1-3. Nummer 2 er rammefortællingen. Konflikt indledes med, at konen er skinsyg, og der sker ligesom en konfliktoptrapning. Nummer 3 er ædelstenen og kongens dejlige øjne, har vi valgt at give overskriften. Og det er ligesom fra der, hvor kongen giver ædelstenene, som sættes ind i galleonfiguren. Så har vi afsnit 4, som hedder konen stjæler ædelstenene. Konen tager ædelstenene ud og sætter et par falske ind, og skipperen tager herefter til Helsingør. Og det er ligesom point of no return. Så har vi sidste, som er hvor konen straffes. Hun får både taget sig syg og sin mand, som straf for at have været skinsyg og stjålet galleonfigurens blå ædelsten. Så vil Væksø fortsætte. Jeg vil gerne fortsætte med at kigge på, hvor at der er blevet benyttet ordet men, og hvor det nogle gange er blevet benyttet som for at illustrere en kontrast, og nogle gange som en årsag-virkning. Der er 2 steder, hvor det bliver brugt som en kontrast. Det ene det er, hvor i sætningen, citatet, han lå gallionsfiguren smukt udskære, så det lignede hende, og håret på den forgyldte. Men hans kone var skinsyg på hans fartøj. Og det snakker vi om både kunne være en årsag eller virkning, men vi kom frem til, at det var en kontrast. Og den anden, som er den tydelige kontrast, er, at hun lader sit dejlige lange hår hænge frit ned i blæsten, men du sætter dit hår, som jeg gerne vil lege med, op under en kappe. Men hun vender jo rigtig nok også altid ryggen til mig. Og det er sagt af skipperen, og det er en kontrast til mellem konen og gallionsfiguren. Og resten er årsag-virkning, altså hvor at mændet kommer op til en sætning, som har en virkning fra noget tidligere, der er blevet sagt. Så det er min forsøg. Yes. Så i afsnit, eller i spørgsmål 3, så skal vi ligesom forholde os til personerne. Og jeg skal karakterisere skipperen og hans følelser, samt det motiv, der ligger bag hans adfærd. Og det gør jeg ud fra de verber, der ligesom beskriver hans handlinger, og ud fra hans replikker. Skipperen karakteriseres meget låst. Det fortælles blandt andet, at han ikke kan give ædelstene til hende. Det sender ligesom et billede af, at han er vis og allerede kender til den skæbne, der venter, hvis ædelstenene tages ud, og skæbnen ligesom forandres. Samtidig elsker han sin kone, og galleonfiguren kan ses som en kærlighedserklæring til hans kone. Der er mange aktive verber, som beskriver handling, og ud fra hans replikker får man et billede af, hvad motivet er for at lave galleonfiguren. Galleonfiguren repræsenterer ligesom konen i det liv, som man har på havet. Det kommer ligesom også til udtryk gennem det billedsprog, han bruger til at symbolisere kvinden over for galleonfiguren. For eksempel siger han: træder hun ikke dansen på bølgerne lige så let som du selv i salen på vores bryllupsdag? Alligevel fremgår det, at han stadig elsker konen, og han godt er klar over, at det ene er en galleonsfigur, og ikke er et virkeligt menneske. Og det kommer ligesom til udtryk gennem den her replik. Hvis jeg vil have et kys, må jeg hjem til Helsingør. Overordnet set fremgår det, at mandens motiv bygger på sunde tanker om, at han holder så meget af konen, at han vil have hende med overalt. Og da han også lever til søs, laver han ligesom galleonfiguren, som ligesom er hans kone, så han ligesom får sin kone med, når han er på sit skib. Og det kommer ligesom til udtryk gennem de her mange replikker, hvor han sammenligner kvinden i Helsingør med galleonfiguren på havet. Så Inger fortsætter. Ja, så er næste afsnit, som handler om, at man skal karakterisere galleonfiguren og sammenligne med konen, og hvilke trækgrupper det hver især. Og altså allerede fra starten af, der hører vi om, at han har udskåret figuren, så den ligner hende, hvilket han har gjort, fordi han elsker hende så højt. Og det kommer til udtryk i følgende citat. Han lod galleonfiguren smukt udskære, så at den lignede hende, og håret på den forgyldte. Så beskriver han også galleonfiguren som en tro kopi af sin kone, det citat her. Den er højbarmet, fin, glat og med det smukkeste forgyldte hår. Desuden så for figuren, som her på et tidspunkt, de har blå ædelsten som øjne, og det svarer så også til samme farve som konens øjne. Galleonfiguren har i modsætning til konen løslignende hår, mens konen altså gemmer det op under en kappe. Og konen virker meget jaloux på figuren og mener egentlig, at skipperen elsker figuren højere end hende. Og det hører man blandt andet her. Men hans kone var skilsyg på hans fartøj,
du holder mere af den galionsfigur end af mig. Og så næste spørgsmål, det er at prøve at opstille mand og kone op over for hinanden med hensyn til deres væsentligste træk, og stille på samme måde også konen og galionsfiguren op over for hinanden. Og til starten så skipperen, han beskriver sig som en god og kærlig mand, og han er meget betaget af sin kone, så betaget at han faktisk laver den her figur til den her galionsfigur til en skib, som ligner hende på en prik. Og han gør det egentlig i sådan, fordi han elsker sin kone så højt, så han kan være sammen med sin kone overalt, selv når han er på havet, så er hun der, føler han. Men konen ser ikke, at det er gode i det her, fordi konen er bare bliver sygelig jaloux, og kan ikke se, hvor glad skipperen egentlig er for hende, fordi at, hun beskylder ham for, at jeg elsker hende nok. Selvom det nok er det omvendte, der gælder, fordi det er jo hende, som bliver sur på ham, fordi hun ikke kan se den store kærlighed, han har til hende. Og på en måde så kan det virke som om, at hun føler sig troet af en anden kvinde i hans liv. Også selvom det bare er en figur, så føler hun, at der ikke er nok plads til hende i hans liv. Og det, hun ikke forstår det som sagt, det med, at han har kun figuren, fordi han elsker sin kone så højt. Så det er egentlig på grund af hende, at han har fået lavet den her figur her. Og det hører man også her. Jeg holder så meget af hende, fordi hun ligner dig. Ja, fordi hun er dig selv. Og konen ender på grund af det her jalousi, at fjerne de her blå ædelsten fra galionsfigurens øjne, hvilket så også resulterer i, at både hun og galionsfiguren, kan man sige, mister synet. Og i det, at galionsfiguren mister synet, så rammer skipperen direkte ind i en klippe for at forlise. Og tage stilling til, hvilke træk hos personerne, der vurderes henholdsvis positivt og negativt ud fra handlingsgangen i fortællingen. Hvilken morale kan man læse ud fra fortællingen. Og altså skipperen, han er jo meget positiv natur, og hans kærlighed til sin kone, det udtrykker han jo ved den her galionsfigur. Og han gør egentlig, altså han gør virkelig meget for at udtrykke den her kærlighed, han har til hende, men hun ser ikke rigtig noget af det, og det hjælper sådan lige lidt. Han elsker også den her figur højt, det er jo ikke det, men det er jo på grund af, at han elsker sin kone så højt. Og samtidig så, den her galionsfigur, den beskytter jo ham på havet, hvilket også man opdager sådan til sidst, når konen fjerner øjnene, hvor han så forliser. Så det er sådan, han skytsengel på en eller anden måde, når han er på havet, hvor han så har konen, når han er i land. Og konen er lidt forbandet af sådan her blind jalousi, der fylder sådan hendes krop, og hun er sådan, bliver sådan blind på det her, at hun ikke kan se kærligheden, som skipperen egentlig prøver at udtrykke for hende. Og samtidig så står han ikke i figuren, ikke bare en figur. Hun tror bare, at det er sådan en lidt dum figur, han har fået lavet, fordi at, han savner lidt selskab til søs. Men det er jo som sagt en skytsengel, som beskytter ham og gør, at han kommer land hver gang hjem til hende, hvor de så også kan hygge sig. Og det indser hun så først her. Hygge sig. Det indser hun så først til sidst, da hun så stiger de her øjne. Og moralen, det så er at jalousi og godhed, det gør blind. Og det konens sindssyge skaber en form for skyklapper på hende, så hun kan se figuren i et større perspektiv end bare, at det er en trussel for hende og deres kærlighed mellem hinanden. Og hun føler bare, at han overser hendes behov, selvom det i realiteten er omvendt. Og så vil vi hoppe videre til Jakob. Næste spørgsmål 4, som jeg får til her. Som er den dialog mellem skipperen og hans kone, som er meget central i forhold til fortolkningen, hvor han siger, at du må hellere give mig ædelstenen til et par øreringe. Det siger konen, og så siger han, nej, det kan jeg ikke. Og du vil heller ikke bede mig om, hvis du forstod mig, hende og dig selv rigtigt. Og det, som vi har fundet ud af det er, at vi har fundet ud af, at Karen Blixen er meget optaget af skæbnen, og hvordan en menneske kan være underlagt skæbnen. Og vi tror, at galionfiguren kan forstås som et symbol på skipperens lyst til at beskytte konens skæbne. Altså det er en slags konens skæbne, som den er symbol for. Og kvinden er så det menneske, som hendes skæmsighed, som vi har snakket om moralen, overskygger hendes forståelse. I det her tilfælde så forståelsen for, at galionsfiguren er hendes skæbne og er god ting. Det roterer sig i, at hun bryder sig mod skæbnen og straffes. Og skipperen han underlægger sig skæbnen, og man har fornemmelse af, at han allerede ved, hvad konsekvenserne vil være, når man piller ædelstenene ud. I det næste skal vi så kigge på modelverbet kan, og hvilken forskel det vil gøre for opfattelsen af skipperen og historisk morale, men i stedet brugte modelverbet vil, og har sagt, nej, det vil jeg ikke. Og det er det samme citat, hvor han siger, du må hellere give mig, hvor hun siger, du må hellere give mig ædelstenene til et par øreringe, og han så siger, nej, det kan jeg ikke,
Du ville heller ikke bede mig om det, hvis du forstod mig, hende og dig selv rigtigt. Og her fortæller han som om, at det er ikke nødvendigvis en beslutning af ham, men en beslutning, der er blevet taget, altså skæbnen, der siger det. Hvor hvis det var vel, så ville det som om det var hans egen beslutning, og det ville måske give hende en bedre grund til at være jaloux, hvis han siger, at han ikke vil give everything til hende, men til galionsfiguren i stedet. Yes, og så til sidst har vi noget om perspektivering, hvor vi først skal se, om hvis ud fra Karen Blixens forfatterskab og livsstil, om vi genfinder nogle typiske træk i denne her historie. Og vi er kommet frem til, at i Karen Blixens forfatterskab optræder der ofte religiøse og overnaturlige karakteristika i hendes forfatterskab. Det gør sig også gældende i De blå øjne, hvor konen søger hjælp hos en klog kone. Så kommer Karen Blixens skæbnesyn også i høj grad til udtryk, da det ligesom kan være farligt at pille ved skæbnen, og det er lidt den her historie i hvert fald et godt eksempel på. Man kan så at sige være i tvivl om det altid har været meningen, at konen og manden skulle gå denne grusomme skæbne i møde, eller om den grusomme skæbne er et resultat af konens handlinger, som bryder med deres skæbne og herved forandrer den, og ligesom gør, at hun lider den her grusomme skæbne, hvor hun mister sin mand og sit syn. Og så til sidst, så har vi valgt at samle og perspektivere De blå øjne til Babettes gæstebud. Og her ses på samme måde et tydeligt billede af Karen Blixens skæbnesyn, hvor Babette udlever sin skæbne som kunstner. Og hermed opfylder... 2 sekunder, der skal lige et teknisk problem her. 2 sekunder, Anders. Yes, vi er tilbage. Hvor Babette udlever sin skæbne som kunstner, og hermed opfylder sin skæbne. Der sker ligesom på samme måde et overnaturligt aspekt i begge tekster i form af nogle overnaturlige hændelser, som konsekvensen af først at konen stjæler ædelstenene, og herefter bliver blind. Og i Babettes gæstebud er det den her middag, der på en måde får den her menighed til at føle sig genfødt som lam, så det der overnaturlige. Så er vi, og det er faktisk det vi har. Yes, det er godt. Tak for det, Anders. Hej. Hej.